Holy shit! Damn! Who the fuck? Hijo de tu puta madre, piece of shit! Whoa! Der var et eller andet, jeg tænkte på, det var... Jeg har den der, min pansrerede limo har jeg hernede, min flybil. Men jeg tænkte på, at jeg er meget hernede i området, så jeg tænkte på måske at køre den min minivan. Køre min minivan hernede igen, den havde oprindeligt en stol hernede. Det er de her biler, jeg går og stiller. Jeg har en af hver. Der er 9. Og den der F620. Den får jeg 8.000 for. Men de er opgraderet alle sammen med alting på. Turbo og lys og alt muligt mærkeligt. Så den der Ocelot og SUV, den er 8.500. De her, de er 9.000. Og der de er, det er den her, der er mest værd at lande på dati. Phelon GT er den, der er mest værd. Det er bare, jeg overser den. Men de ligner så lidt hinanden på siden. Det her, det er en Lampedati Phelon GT. Nej, det er en Lampedati Phelon Coupé. Og det er en Übermark Oracle Coupé. Det gør ikke noget, og jeg tager det, jeg kan bruge en af dem. Men yes, den ene, den har Mustang-skal. Lampedati'en som logo, og den her har et andet logo der. Yes, jeg tænker på mine fine panserede limopøvs ikke at være her. Jeg tror godt, der kan sidde 4 i den her. Det kunne jeg huske, jeg var rigtig glad for, at jeg fik den her. Jeg følte, jeg kom sådan lidt ind i gamet her. Jeg også havde en sådan lidt fin bil, i stedet for sådan nogle billige gadebiler, jeg har haft. Men jeg købte vist et par Sharkcar for nogle millioner dengang for 3 år siden. Det er ikke nogen, jeg har tjent. Nej, den der minivan er fin. Der kan sidde 5. Det er der i hvert fald mere socialt i. Nå, hvad hedder dog den der? Det kunne godt være, at jeg skulle have sådan en. En Pegasi Inferno. Jeg vil lige køre min limo på plads. Why, hello, how you doing? How can I help? Okay, I'll get you out of trouble. No problem. Mm.
Vi kører en tur op ad kystvejen og strandvejen, var lige ved at sige. Ej, nu er den væk. Pegasi Inferno. Det er lige meget. Lad os nu forordne en ting ad gangen, ellers får jeg aldrig ordnet. Jeg har vist også en bil, der er ødelagt. Lad os ringe til forsikringen. Det kunne så nok være min minivan. Yes. Morse Mutual, how can I be of service? Sure. MMI, we expect the unexpected. I think we can do that. Yes. Jeg havde så en minivan og en surfer, der smadrede. Se, det var mærkeligt. Nu, det vil jeg gerne. Åh, oh, der har vi lige en 6.000 kroner. Yes. Jeg ved ikke, hvad jeg er gang i. Man kan ikke fange bil på den måde. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg er nok træt. Så det var mærkeligt nok, den blev stående, men den anden blev ikke stående. Okay, der har vi den. Men lad os lige se, om der er sådan en ledig plads, er det derfor, der er en tom der? Det er der. Jeg har en ledig plads her. Yes, så lad os få limoen ind her. Næh, ved du hvad? Jeg havde jo den der manana, albani manana, jeg ville beholde. Den ligner faktisk lidt den her, men det er jo ikke den der. Jo, albani manana. Yes, den har jeg sat her. Så har jeg måske to af dem, det ved jeg ikke. Jeg bliver lidt forvirret nu, for jeg synes, jeg har den i den anden garage også. Nej, men lad mig få min limo ind der. Det gør jeg heller ikke noget, jeg har en ledig plads. I den der. Yes, bytter den lige ud. Nej, jeg vil godt have den her minivan ned. Det er nede, jeg er meget nede i det andet område, hvor jeg har tre garager. Så jeg tænkte på at lige skal op for den der... på min minivan ned. Men jeg vil lige bytte den der ud med... den der.
Yes. Sådan noget lignende der. Så surfer for venner, så det var en god idé. Jeg har en den der surferbil, der kører rundt. Der kan kun være to i. Det er ikke en særlig social bil. Her kan man simpelthen være fem. Der har vi en på serveren her. Ja, der er caps lock på, det var der så nok. Yes. Det er ikke for at stalk, men jeg var ved at skrive navne ned, som jeg har set. Fordi på et tidspunkt, når jeg når de der 250 navne, så skal jeg til at fjerne dem, jeg har set her. Nick 9165, det har jeg set, og står der der Laurits WK. Yes, har også på listen. Og jeg har også lige fået skrevet Sukhoi Flanker, Gex Gaming, Benny, Lokkean og sådan noget ting. Har vi skrevet det? Er ikke sikkert, at Gex kommer tilbage, eller Benny. Benny Wand og sådan noget ting. Det er nogle store kæft. Det er ikke sikkert, men dem er vist klart, det var ikke en slet for min venliste. Det er nogle kæft. Det er jo en form for kollega af YouTuber og gamer. Jeg er jo også blevet YouTuber. Og en gamer også. Ja, det må man jo vel sige. Jeg er også en gamer. Yes. Men den her en gang, når jeg kommer til penge, så skal jeg i hvert fald opgradere den her vane her. Yes, jeg skal have en ekstra vane. En ekstra minivane. Jeg tror godt, jeg vil beholde den her, så vil jeg opgradere en anden en, der skal være sådan en eller andet mærkeligt costume. Jeg starter og smide den ned i min gadebilgarage, hvor jeg tog min panserade, så er den i hvert fald lige i området her. Jeg har tre garager her i området, så jeg er sådan meget i området. Jeg tænkte på at måske få den endnu tættere på. Det er de to garager, jeg er mest ved. Det er de der to heroppe. What if my wife replaces me at my job? Men den der manana, albane manana, den stod op ved mit penthouse lejlighed, så skulle ikke gerne være en her også.
Nej, jeg tænker på, den her var Artec, der har opgraderet den her med en masse med armor og transmission, motor og alt muligt mærkeligt. Den beholder jeg, den smed ikke ud, så jeg tænkte på simpelthen, måske jeg skulle sælge den her. Yes, det gør jeg da. Ja da. Jeg optager video, det gør jeg. Ja, jeg tænkte på måske at bare sælge den her. Jeg har så den her hvide, rød-hvide. Den er bare helt som standard, men der skal noget armor på det her. Det gider bare ikke at hele tiden at bruge penge. Det kan jo koste, jeg ved ikke hvor meget det koster, 30-40.000. Det er jo et helt dags arbejde. Jeg tænkte mig at tænke på at sælge den her. Hvad spiller det der? Kender det ikke? Yes, jeg spørger det der arena hvor, se jeg. Yes. Kæder skal stå kender, det er så møgirriterende. Kæder de kender. Yes. Jeg skal selvfølgelig også stå 2,5 år, ikke? 25 år, jeg har haft pause. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, så om jeg skal sælge. Jeg tænker på den her, det er en, jeg skal bruge til at køre rundt i storbyen om natten, men det kan jeg også gøre, de er jo bare den her. Og den her skal jeg bruge, når jeg sådan stjæler bil om natten, det ved jeg ikke. Ved du hvad, den skal jeg nok bare sælge den anden sort der. Det tror jeg. Det er ikke en særlig social bil den her, fordi der kun sidder to i. Så det er noget andet, hvis man kunne sidde 4 eller 6. Sælger vi. Ikke den her, men den anden der. Ja, så rigeligt. Jeg har 3 af de her. Jeg føler ikke for, at jeg har 4 eller 5. Nej, den her beholder, det var en gave fra Artec. Jeg har bare puttet lidt tone ruder i. Det ved jeg ikke, om jeg skal gøre det, om det skal igen. Det finder jeg ud af. Den her skal sælges. Jeg har 3 af de her.
kan jeg ikke gøre nu. Jeg var smidt den op i min græs, hvor jeg har de der biler i stjæler. Jeg skal bare lige skrive navnet ned på, men det kan jeg så også gøre nu her. Det er Klasse Vigero Mosk, den gider jeg ikke beholde. Jeg har så mange, de kører ikke sådan super godt. Der kan også kun to sæde, der kan sidde kun to i den her. Jeg skal skifte briller og alt muligt mærke. Det er altså mere besværligt det hele her. Skriveunderlag. Yes, vi giver. Det er en moskvabil. Og det skal jeg bare lige finde ud af, hvad det koster, så skal den også sælges. Yes, kan vi godt lige køre en runde. En forsikring på, så jeg ikke mister den. Here for the magic touch. Så er der forsikring på. Men den kører faktisk fint.